i forhold til hvor man har benene. Jo længere væk man har benene fra sig selv, jo mindre spænd har man som regel. Jo tættere de kommer ind under en, jo mere spænd kan man få. Men det er jo en balance. Man kan jo heller ikke bare tage benene så tæt på en, hvis man har for eksempel stive hoftebøjer. Eller så langt ind under en, at man bliver ved med at løfte hoften, hver gang man løfter. Så det er en balance. Men der er i hvert fald meget, man kan arbejde med i benens position. Man kan jo eksperimentere lidt med, er det bedst smalt, eller er det bedre bredt? Hvor er det egentlig, man har den bedste base? Så det handler om stabilitet og om at kunne holde brystet op. Ikke? Så det, jeg vil prøve at arbejde på, når man løfter, i forhold til hvad angår benene, så vil jeg prøve, når man har lagt sig i den position, hvor man føler, at man holder, hvor man gerne vil, så vil jeg prøve, at man allerede her faktisk trykker med benene, om I kan se forskellen på, at jeg faktisk kommer lidt op og møder stangen. Ikke? Så jeg har spændte ben nu, og når jeg skal trykke op igen, så vil jeg også trykke med dem. Ikke? Det vigtige er så, at man ikke begynder at ændre positionerne. At jeg vil sige, hvis jeg trykker nu, så trykker jeg mig ikke opad på bænken. Jeg prøver at overføre kraften sådan op i stangen lige op. Ikke? Men det er jo, kan man sige, det er jo et helt tema i sig selv.